goddag og velkommen til kanalen. Det er Låsefar her. Og i dag der kigger vi lidt nærmere på et spil, der hedder Destroyer Simulator. Det går simpelthen ud på at destroy og samle de her forskellige pets og komme ind til nogle forskellige verdener. Og vi har 20 startet en lille smule. Vi har prøvet verden nummer 1 her. Og der har vi simpelthen også været over og købe masser af pets. Og det har simpelthen resulteret i, at vi har fået den bedste Robocop'en. Den her store mystiske kæl, som glimtrer og gør ved. De to andre glimter også. Lidt den legendary og epic'en. Men det er fordi, dem har vi lavet i shinies. Som er noget, man kan, når man har 5 af hver pets. Så kan man bare trykke på den her lille en her, så auto-merger den. Eller laver dem om til shiny helt automatisk. Plus den gule knap heroppe, den equipper de bedste pets, du har helt automatisk. Så det kan simpelthen ikke gå galt. Du klikker der, og du klikker der, og så er du ready to go. Men lad os komme ud og kigge lidt nærmere på, hvad det er for noget. Fordi målet i dag er simpelthen, at vi skal have samlet noget af alt det her. Det gør man simpelthen ved petsene. Det er en lille blanding af det her, hvad det hedder, pet simulator. Og nogle af de her unboxing-vægtløftningsspil og sådan noget. Der er en lidt blanding af lidt forskellige af de her ting og sådan noget. Men inden vi går i gang, så vil jeg lige bede jer om, gå ind og like og subscribe ind på kanalen. Det vil betyde rigtig, rigtig, rigtig meget for mig. Og så lover jeg, at jeg laver flere videoer fremadrettet. Nå, lad os komme i gang. Lad os komme ud og få sat petsene i sving. De skal ud og arbejde hårdt her på byggepladsen, hvor de er ved at samle alt fra postkasser til papkasser. Der er både køleskabe og fjernsyn og et lille pengeskab. Men fidusen er simpelthen bare at få fjernet alle de små her, så begynder de store at spawn. Og grund til, altså har man styrke nok ligesom os, så kan man faktisk også bare fjerne de store. Så er der jo også chance for, at der kommer flere store, men det var mere, hvis man ikke havde så meget styrke, er det jo en rigtig, rigtig god idé at bare begynde at fjerne de små, så man har en jordig chance for også at kunne få fjernet. Pengene, dem får man jo først, når man simpelthen fjerner hele boksen. Det vil sige, det kan godt være nyttesløst, hvis man har tænkt sig at hamre på sådan en stor en her, men man ikke gør det færdigt for eksempel. Men vi kører lidt på her. Vi skal have vores lækre stakater, så vi kan få kommet ind i den nye verden. Et lille godt tips her til petåbningen, det er faktisk, at det her spil, de har simpelthen været så flinke, at det er både muligt at åbne 3 pets ad gangen. Sådan her. Og det er simpelthen også muligt at køre det på auto. Hvis man kunne tænke sig det, så slipper man igen for alt det her klikkeri, som man faktisk også gør her i spillet, hvor de har valgt, at det er det enkelte klik, så går den simpelthen selv over og hammer køleskabet i stykker med det knytslag. Sådan der. Ude på midten her, det kan vi lige vise, der er faktisk sådan en stor krystal her, det er til dem der er FK, jamen Infinity, der kan du simpelthen bare stå og hammer løs, det giver ikke så meget. Men til gengæld kan man gøre det uendeligt. Så jamen, skal man ind og spise på toilettet, eller hvad ved jeg, i seng om aftenen måske, så kan man lade den stå natten over og farmerere til dig, så du er fyldt op med lækre stakater, når du vågner op om morgenen. Måske ikke lige her den sidste løsning, jeg kan anbefale, men så skulle man måske bare på toilettet, eller noget lignende, jamen så kan man altså bare lige klikke den derovre. Så står den der og laver noget, imens man er væk i det mindste. Vi må overkigge. Målet er simpelthen 500 strength skal vi bruge for at kunne komme ind over på den anden side. Det kan vi se lige her. Strengthen bygger man op ved at bruge de her flammepoint, som vi har tjent herude ved kasserne og ved bossene og sådan noget. Dem kan man faktisk både bruge på at købe pets, det er 250, eller man kan bruge det til at få sit strength yderligere op. Men da vi allerede faktisk har de bedste pets, der er en legendary shiny, en epic shiny og en mystic almindelig, jamen så er det jo stort set kun, hvis jeg fik mystics for resten, for at jeg kunne lave en Mystic Shiny, og det er chancen er lille, tænker jeg, så vi kører løs på det her. Vi går efter de 500 strange point, så vi kan komme ind til verden nummer 2 og se, hvad byder sig derinde. Er der noget spændende? Er der nogle lækre pets? Det er jo mest petsene, vi er ude efter. Vi har jo fået allerede de her allerede lækre, spændende pets indfra. Så skal vi have de nye pets inden for den nye verden. Men hvis vi skal det, jamen så skal man altså ud og farme først. Jeg skal have lavet noget, der ligner 100.000 her i det her flamme, inden at vi er bare i nærheden af at kunne komme derind. Så der bliver altså farmet igennem nu. Den har høstet papkasser og postkasser, og jeg ved ikke hvad.
Det havde været lækkert, hvis der havde været nogle af de lidt større. Der var en der. Den tager vi. Det giver trods alt lige lidt mere. Et par tusind. Hvad giver den her postkasse? Den giver simpelthen alt for lidt. 100. Det er man ikke brug. Så heller de der. Det giver en enkelt tusbas. Og dem her en plåbas. Øj, der var en af de gode. Den tager vi. Det kan jo selvfølgelig godt være lidt træls, når man skal kæmpe med de andre om det, men der skal være plads til alle i de her spil. Vi er jo alle i samme båd, som man siger. Stakat høsterne. Sådan der. Og hvis der er nogen, der lige vil se vores lækre Mystic Pet, så er det ham her. En sjov Robocop. Og så har vi jo Doktor. Doktor Robot. Eller Doktor Robot, det må man jo selv om. Og der er også den her drone, dronefætter. Så det er simpelthen hvad vi har at byde på. Nå, skulle vi gå over og tage det store? Jeg kan næsten ikke nå det over, det ved jeg. Nå, han har ikke nogen pets, det kan vi jo så. Han bliver aldrig færdig. Sådan der. Der var flere herover. Vi må over og have fingrene i de store. Sådan der. Også 37.000. Det er ikke langt for 100. Det tager da lidt tid, men det er da ikke umuligt. Det er ikke umuligt. Det der er det værste, det er når vi ikke får lov at tage dem alene. Der bliver spist et hjørne af nogle af de andres pet. Så de kommer og gå for lidt med på de rige spor. Så går det altså lidt langsommere. Men 50.000. Vi er nået halvvejs. Det er ikke dumt. Og det er jo flere af de her røde, jo bedre. Fordi det giver jo faktisk 2.000. Så det er jo dem, det ligesom handler om at få. Eller de her grå her, som giver 1.000. De går faktisk også hurtigt nok. Så skal vi bare have det dobbelte af dem. Men det gør ikke noget. Det er jo det, der er det sjove. Vi er ude her og får spist op. Så vi kan tjene. I starten, da jeg åbnede pets, det var så virkelig morsomt. Så det er det, jeg glæder mig til, at jeg kan få vist inde i verden 2. Og vi kan se på alle de her nye pets. Så vil jeg lige sige til vores trofaste seere her, at jeg har jo ikke været så god til at lave så mange videoer her på det sidste. Der er kommet ting i vejen, som blandt andet et andet arbejde, jeg også arbejder på. Og det gør, at det knæder lidt med videoerne, men jeg lover, at der kommer mange flere videoer i fremtiden. Jeg prøver at oppe mig, så jeg får lavet hyppigere videoer, så I ikke skal vente så længe på dem derude. Mit mål er faktisk at lave en om dagen, men det blev en stor udfordring i forbindelse med det andet projekt, jeg har kørende. Så hvad det hedder, så i øjeblikket kører jeg stadig ikke så tit jeg nu har mulighed for, men vi ser gerne i fremtiden, at det er noget, der bliver meget bedre eventuelt hver dag. Det ville være rigtig, rigtig fedt. Det er i hvert fald målet. Det er i hvert fald det, der er målet. Men skal vi lige få samlet noget op af det her, så vi kan få vores strange bygget lidt op. Lad os se, hvad det blev til. 85.000. Der må altså være lidt at hente her. 35. Ja, vi kommer op på en 475 stykker. 470 stykker, vil jeg tro. Der mangler lige 30 endnu. Så må vi ud en gang mere. Ud og høste. Lækre pengeskabe. Det var meget præcist. 470. Godt gættet, Losefar. Så skal der bare lige have de her sidste. De papkasser. Det tager jo en krig. Vi må have nogle af de gode. Skal vi lige hjælpe ham der. Få lige lidt monies. Så lad os bare få løbet rundt her. Hey, du kan godt lade den være, du. Du kan godt lade mit pengeskab være. Som jo faktisk bare et køleskab. Der kan man også have pengene ind jo. Så bliver det bare kold. Så kold penge, man har. Der er jo heller intet i verden som en iskold tusbas. Så kan det jo være varm eller kold. Det betyder intet. Bare det er en tusbas. Sådan her. Jeg tror, vi skal op på omkring 60.000, før der er noget at komme efter.
Oj, der var også en af de gode. De er virkelig hurtige, alle de der. De skal, man skal være lynsende hurtige, hvis man skal have fingrene i noget af de gode her. Så skal vi altså have nogle af de her blå, end de andre. Oj, den havde han ikke set. Vi lavede en hurtig overhælling der, og sådan der blev det låse fars køleskab. Ups. Ej, der er også helt plyndret ud her. Vi går over i den anden ende, hvor der kun er en enkelt plønder Karl. Så må vi kæmpe ham. Oj, se lige, hvad jeg kommer over og napser hos dig. Diggert. Det her, det er ikke fordi, det giver godt, at jeg tager dem. Det er simpelthen for at tvinge de store til at komme frem. Det er simpelthen bare for at få de store ud af busken. Folk har det med at altid spænde efter låsefar. De ved, at det er jo en sti af succes, hvis de bare render i låses fodspor. Men det går ikke. De må selv ud og arbejde. Når vi har 50.000, så går vi over og kigger. Selvom jeg tror faktisk ikke, det er nok. Jeg tror, der skal 60.000 til. Men så har vi i hvert fald et overblik over, hvor langt vi er igen. 51.074 flammepower, eller hvad det er for noget. Det skal vi over have omsat til styrke. Og ja, det er godt på vej. Det er godt på vej. Der mangler lige lidt endnu. Og det går vi simpelthen bare ud og tager. Sådan skal det ikke være. Sådan skal det simpelthen ikke være. Lækkert. Der var til en enkelt. Hvad er det? 2.000 per point. Så det er 18.000. 18.000 power, vi skal op på. Og det tager lang tid, hvis det kun er de her. Men dem her, der går det hurtigt. Der får 2.000 gang. Lækre stakater. Oj, det er da altså veldig god. Når der kommer de der, så går det altså rigtig, rigtig hurtigt. Sådan der. Sådan der. Yes. Jeg tror, det lykkes. Vi går over og prøver. Ej, det er det faktisk ikke nok, fordi den kostede over 2, kan jeg huske. Så vi vil lige mangle lidt. Hvad mangler vi? Nogle ganske få staccatos. Vi må i gang igen på de små postkasser. Så var der en. Hvis vi siger, at vi går op til 7.000, så er vi klar. Den var der, så er vi klar. Sådan der, så skal det altså gøres. Det, så skal vi ind til den nye verden. Sådan der. Jeg gik fra noob til begynder. Og jeg har åbnet forest-verdenen. Det bliver spændende. Lad os komme over og kigge, hvad det er. Vi tager lige nogle stakater med på vejen. Og så kom vi ind. Ja, det kan jeg godt se. Det ser spændende ud. Det er træstube eller de her mænd her. Og så er der noget upgrade herover. Oj, man kan også se rebirth, kan jeg se. Hvad er det for noget upgrade? Nogle tokens. Jeg har ikke nogen tokens. Nå, det er muligvis en rebirth upgrader. Ah. Og den her 12.000 for det første pet. Det tror jeg faktisk ikke kommer til at tage så lang tid, fordi vi har allerede 20. Lad os lige se, hvad der er bedst. 3.000 for den der. Det er helt sikkert ikke træstuben, men nu prøver vi den alligevel. Den havde 750. Og hvad havde den her? Den havde 1.600. Og hvad har de her? Den har 2.000. Og det her spidser, det har 3.000. Okay. Spidserne er simpelthen de bedste. Der var også en kiste. Hvad har kisten? Den har også 1.000. Okay. Men vi har i hvert fald lige samlet lidt stakater op. Så jeg synes, vi skal gå over og prøve at købe nogle pets. Lige se, om vi ikke kan få lidt i hus. Og det fede er jo, at man kan købe 3 af gangen, så det gør vi selvfølgelig.
allerede en epic moose. Og man kan faktisk også bare tage auto ho. Jeg havde jo bare ikke råd til mere. Det er også det fede, at den faktisk bare går ned og kører videre på et æg, når man ikke har råd til tre mere. Man behøver faktisk slet ikke gøre noget. Og så gør man simpelthen bare det der. Bum. Så tager den de bedste på. Det vil sige, at den så simpelthen dronefætteren væk. Og så tog den musen på. Den er 5,4. Det passer. Det er den bedste. Jamen, så skal vi faktisk bare i gang med at lige se, hvad vi kan få tjent op her. Fordi vi vil gerne have flere pets. Og det var jo ikke mange, vi fik på første skud på stammen, som man siger. Men det er simpelthen, det er simpelthen, hvad Destroyer Simulator, det går ud på. Der er en masse verdener at gå i krig med. Der er nye pets hver gang. Man kan lave dem til shiny, og der er masser af muligheder. Så jeg synes faktisk, vi skal slutte afsnittet her. Og så eventuelt lave et afsnit nummer 2 en anden dag. Så hvis I går ind og like og subscribe, jamen så får I simpelthen også en notifikation, hvis I sætter et lille hak i den her klokke, om hvornår den næste video kommer. Og ellers så vil jeg bare sige på forhånd tak, og tak fordi I kiggede med. Kan I have en god dag derude. Hej.